Volunteer worker Benjamin Iversen is 27 years old. He recently finished his studies to become a social worker and is currently looking for a job. Jamen altså, det er jo en god følelse, man får, altså af at være hernede, og det med at kunne hjælpe folk videre. Det er også derfor, jeg er uddannet til det, jeg er jo, fordi jeg gerne vil hjælpe folk videre. The profit from the second-hand store goes to help people in need. Det er egentlig bare det der med at holde sig i gang, tror jeg, så man ikke bare sidder fast derhjemme, og så er det jo fedt at få lov til at hjælpe. Altså, komme ned og hjælpe til et godt formål. Benjamin also hopes that working voluntarily will help him find work. Der er rigtig mange arbejdsgivere, der gerne vil, i hvert fald inden for socialpædagogiske, der synes det er fedt, hvis man arbejder frivilligt et eller andet sted, fordi det viser, at man gerne vil, selvom man ikke får løn for det. Altså man brænder for at hjælpe de svage i samfundet. Vores forstander har sagt det, og mange lærere siger det også, når man kommer så ud til ens arbejdsgiver, de siger også, at det står rigtig fint på en CV. DanChurchSocial, a charity helping people in the lower ranks of society, owns the store in Aarhus where Benjamin works. He and the other volunteers in the store are vital to store manager Mette Pral. De bærer jo hele forretningen. Hele forretningen. Og så bidrager de også med noget godt i forhold til hinanden. Det er de nok lidt ubevidste om, men det gør de også rigtig meget. Jamen, det er hyggeligt. Det er hyggeligt at arbejde hernede. Der er god stemning og har en dejlig chef. Mette. Hun står derovre. Så ja, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er en god stemning hernede, og så er det fedt at få lov til at hjælpe til. Altså, hvor der lige er brug for hende. Benjamin is not the only volunteer. He has around 40 colleagues, and one of them is Birgitte Friis. She is an educated seamstress who also volunteers in the store. Jeg kommer fra den her branche, altså fra modebranchen, så hybriden mellem at arbejde frivilligt og stadigvæk være i det miljø, som jeg befinder mig rigtig godt i, og så være sammen med nogle unge mennesker. Det synes jeg, den synergi, der ligger i, den kan jeg sagtens generere en masse energi ud af. Og det gør jeg. Benjamin and Birgitte have different reasons for volunteering, so we were wondering, why do people volunteer? Let's dive in. First of all, 4 out of 10 Danes volunteer according to a representative survey from the Danish Institute for Voluntary Efforts. For people who volunteer, the 3 top motivators are to socialize and join a community, to have fun, and to help others and make a difference. The profit from the second-hand stores helps finance the organization's homeless shelters around Denmark. DanChurchSocial has a total income of 250,000 Danish crowns a year, and as a matter of fact, a third of that is from the second-hand stores. This shelter in Aarhus has around 200 visits a day. It's open 24 hours for homeless, alcoholics and addicts to come inside, have a warm meal, have a rest in one of the beds, or simply get warm. It's closed right now because they're cleaning, but the leader of DanChurchSocial Aarhus is here. Der er jo masser af varmestuer rundt omkring i landet, der er rent finansieret af midler fra det frivillige arbejde og fra genbrugsbutikkerne. Men lige præcis i Aarhus har vi jo en fin finansiering fra Aarhus Kommune. So in Aarhus, the money goes to life quality. Jamen, de går jo grundlæggende ind i det sociale arbejde og bidrager med det flødeskum, sådan at vi kan skabe en god hverdag for de brugere, der er i varmestuen. Altså, at vi kan tage ud på ture rundt omkring i landet, at vi kan servere noget god mad for dem, at vi kan lave nogle aktiviteter i det hele taget. But could you manage without volunteers? Nej, det kunne vi ikke. Altså Kirkens Kors er baseret på frivillighed. Der er nogle af vores institutioner, som vi har, ligesom den her døgnvarmestue, som vi har på kommunal finansiering. Men vi kan overhovedet ikke klare os uden frivillige i det sociale arbejde generelt. First of all, Benjamin volunteers to keep busy and help others. But in a way, the volunteer work also helps him. Vi får jo noget rabat hernede, hvis der er noget, vi gerne vil have. Og nogle gange så smider Mette også bare ting i hovedet på os. Sådan lidt, ej, den skal du lige have, skal du ikke det? Og så får man det. Så jo, der er nogle goder hernede ved det. Og jamen også, altså ny omgangskreds et eller andet sted.
man sådan møder nye mennesker og kommer i ny kontakt, der eventuelt kunne hjælpe en videre til noget andet arbejde også. Ja, man har egentlig et ansvar hernede, synes jeg, til at møde op og hjælpe til, og så tror jeg bare, det er en ren medmenneskelighed, at man kommer herned og gerne vil hjælpe til.